Mit navn er Frederik Sybrandt, og vi står ved Aarhus Studenterradio, og vi skal ind og besøge dem i dag. Lad os prøve at banke på. Hej, må vi komme ind? Jo, det må vi gerne. Hvad er det, vi skal ind og se i dag? Vi skal ind og se vores studie. Vi skal op og gøre klar til, at vi skal sende. Ja. Hvad er det første program? Hvad er det første program i dag? Men det første program, det er den rappende dilettant, som Bjørn her står for. Det var en helt speciel aften på Aarhus Studenterradio, der blev skudt i gang af selveste Jørgen Leth. Jeg er Jørgen Leth, og du lytter til Aarhus Studenterradio. Velkommen til den rappende dilettant. Du lytter til Aarhus Studenterradio 98,7 FM. Vi går en lidt utraditionel aften her på Studenterradioen i møde. Kan du fortælle os, hvad der sker lige nu? Det, der sker lige nu, er, at vi har fået besøg af AUTV. Og præmisset med hele aftenen, eller faktisk de tre programmer, vi kommer til at sende i aften, det er, at alle programmerne kommer til at have gæster fra andre programmer, som så kommer til at snakke om, hvad det egentlig vil sige at være vært og arbejde i radioen. Radioen, som er drevet af frivillige studerende fra Aarhus, indeholder smalle programmer. Nu vi snakker om sådan smalle programmer, at nogen, der har lyst til at lave en joke om AGF-fan. Åh ja, det er... Radioen tilbyder også de mere brede musikprogrammer. Jeg tror måske, at Crescendo er det, som sådan spænder bredest med det musik, vi spiller. Ej, det tror jeg godt, vi kan konkurrere lidt. Det kan ikke være sådan lidt, fordi vi er fandme... Men, nej, altså, jeg skal ikke blive en piskonkurrence. Nej. Og i programmerne er der stærke holdninger på spil, når musikken skal udvælges. Ja, det var Slayer. Kæft, jeg elsker det noget. Men hvis vi satte det på i den tunge time, så sådan lidt... Ej, altså, vi gider ikke at Slayer lige nu. Og jeg tror ikke, de har noget, der kommer ud i at sige, spil den med... Man har, ja, spil noget med Slayer. Ja. Det er som at spille Wonderwall på Roskilde på en af ja, hvor er det godt, du siger det. Ham havde vi i vores lejr. I aftenens andet program, Crescendo, overtog vi mikrofonen for en stund for at høre, hvordan det er at være en del af Aarhus Studenterradio. Vi er tilbage i studiet her på Aarhus Studenterradio 98,7. Nu har vi fået Frederik fra AUTV med os ind i studiet. Nemlig. Først og fremmest, hvorfor laver I radio, når at, I sikkert har mega travlt med jeres studier ved siden af? Personligt har jeg ikke så voldsomt travlt med mit studie. Eller det kommer og går lidt i perioder. Der er gange, hvor jeg sådan føler mig stresset og tænker, nej. Men i bund og grund, fordi det er sjovt, og jeg altid har haft lyst til at lave radio. Jeg har altid været helt forelsket i mediet. Og det har altid været sådan en drengedrøm. Så i sidste ende, fordi at det er det, jeg har lyst til, vel? Det er også sådan lidt aflastning fra studierne, og få lov til at arbejde lidt mere med sin hobby. Altså, jeg har altid lyttet rigtig, rigtig meget til taleradio og til musikradio, og jeg føler lidt, at det er radioen, der har været min musiske store søster eller storebror, eller sådan. For mig er det måske ikke så meget en fritidsinteresse, som det egentlig er en forlængelse af mit studie. Fordi jeg læser æstetik og kultur, som jo... Man kan vinkle, så det handler også om musik og tendenser og sådan noget. Så det passer egentlig meget godt overens med det. Og så synes jeg simpelthen, det er sjovt, altså det her med at have gæster inde og tilrettelægge et program. Og ja, det er nok derfor. Hvorfor skal folk overhovedet lytte til den her radio, når de har alle de her andre fantastiske tilbud? Hvad er det, der er så fantastisk ved Aarhus Studenterradio? Uden at fornærme alt for mange af de andre radiostationer derude, så bliver der måske lagt lidt mere sjæl i det, end jeg tror, der gør med sådan noget som P3, hvor det bliver meget sådan hurtig, snappy radio, som man blandt andet kender det fra Monte Carlo, men også nogle af de der formiddagsprogrammer, hvor der lige bliver snakket om nogle hurtige småting, og så kommer der et nummer, og så tager vi lige 30 sekunder om et eller andet, og så kommer der et nummer mere. Og... Det, jeg synes er fedt ved at høre de andres programmer også inden, nu lyttede jeg også med, inden jeg selv lavede program, det er det her med, at man fornemmer, at der er nogen bag radiostemmen. Altså, det er ikke bare klappet og tilrettelagt radio, som læser op fra et manuskrift. Skal vi sætte en sang på? Ja, det synes jeg. Ja, skal vi ikke det? Programmet Nørdernes Højborg sluttede aftenens program. Og velkommen til mig, den nye vært. Fordi nu er jeg vært på det rigtige program, der starter om 5 minutter, som hedder Nørdernes Højborg, og jeg er Cecilia. Og så var der ellers lagt op til et festligt efterspil. Det har været en rigtig hyggelig dag, det her. Fedt, I alle sammen vil komme, og tak, og det er lille fredag. Skal vi ud og have det sjovt? Det tror jeg nok ikke, vi skal. Jeg skal hjem og se en film, tror jeg.